vi skal jo lige se på, hvad er egentlig det bedste, der er dukket op her i den nyeste version af InDesign. Jeg har især to ting, som jeg er ret vild med. Lad os se på det. Nummer et, det er i virkeligheden, at vi har mulighed for at putte streger eller kasser rundt om vores paragraph styles. Det betyder jo så, at når jeg har en eller anden overskrift her, jamen, så kan jeg gå ind og kalibrere herop, at jeg kan smide en ramme på af en eller anden art. Og den har jo nogle funktioner herinde, og hvis jeg lige holder Alt-tasten ned og klikker på ikonet her, jamen, så har jeg så nogle rigtig gode indstillinger her. Med simpelthen min border, jeg kan ændre her, eller streg, om man vil. Jeg har mulighed for at ændre alle mine streger her, og det er jo fuldstændig ligesom at se på stroke-panelet. Jeg kan kalibrere stregtykkelsen her. I det her tilfælde har jeg valgt ikke at have noget i siderne, og jeg kan faktisk også sætte dem til at være 0. Jo, og det er jo netop det, der lige er interessant her. Så har jeg også mulighed for at lave hjørner på det, hvilket jo også er sådan, no, og jeg kan styre luften hele vejen igennem. Men lad os lige se OK til det, og så se på nogle, jeg har bygget herovre. Fordi selvfølgelig ligger det jo også i vores paragraph styles, hvor jeg kan kalibrere det hele til, hvad jeg nu skal bruge. Så jeg vil lige lave en version her, hvor jeg har lidt af afrundet hjørner til sådan en kasse her, eller sådan en kasse her, der er lidt mere festlig, kan man sige, eller lidt poppet. Og det er jo simpelthen meget vildt, at vi nu kan gøre det så nemt. Det er en god nyhed til at få lidt mere juice ind i brochurelayout og sådan noget. Det næste, som er interessant, det er i vores object styles. Der er simpelthen mulighed for, når jeg ender at lave en eller anden object style. Nu skal jeg have fat i et andet værktøj her. Sådan. Så har jeg mulighed for at ændre eller holde på selve størrelsen af mit objekt. Jeg kan simpelthen definere, at den skal have en fast størrelse, mit objekt, ud over alt andet. Og det er egentlig ret interessant. Udover det kan jeg også godt sørge for, at den skal justere i forhold til siden eller min margin. Hvis jeg har flere kolonner, så kan den ikke tage kolonne 2 for eksempel. Det er sådan en lille minus ved position her. Den kan kun tage margin eller side, og det er det. Nå, jeg siger lige OK til det. Lad os se på, hvordan det virker. Jeg vælger en billedkasse her, og så har jeg lige lavet en design her. Og så snupper jeg lige den her over også. Smask. Den laver lige rammen om til, hvad jeg nu vil have, og så kan jeg lige tilpasse billedet ind i kassen her. Og så er det klaret. Det er jo rigtig godt, at jeg nu kan få faste kasser til grafikelementer eller billedkasser, der skal have samme størrelse i et fast layout til et eller andet. Det var de to fedeste ting, jeg synes, der er dukket op i InDesign 2018.